Hej alle sammen og velkommen til denne her video. Jeg ved slet ikke, hvordan jeg skal se det her. Jeg synes, det er noget rigtig lort. Vi har glædet os så meget til nytår. Nu skal jeg lige prøve at vise jer vores bord. Jeg pyntede det går aftes, og der var klar til mine forældre skulle komme, Michelle og Mason skulle komme, og Nadia, Brian og Holly skulle komme. Så sker der det i går, at Nadia, hun har noget snue og, du ved, en lille smule med halsen. Og de har jo Amalie sovende og skal køre Amalie hjem. Og Amalie har jo haft corona, men jeg siger så til Nadia, du kommer altså ikke ind her, før du har været forbi kviktest. Så må I sidde ude i bilen og vente på svar, før I kommer ind her til kaffe. Og så, hvis den er positiv, så må du nøjes med at sende Amalie ind. Så Nadia, hun stod i kø en halv time i går, og der var negativ. Så ja, vi lukkede jo så glædeligt Nadia og Brian og Holly ind og tænkte, yes, så får vi godt nytår. Og så sker der det, at Nadia ringer 10 gange til mig her til morgen, og, eller her til formiddag. Og så skriver hun så en lang sms om, at hun har følt sig dødssyg hele natten. Hun har ligget med feber, hun har ligget og kaldt på mig i vildredelse, og hun har været så syg, så syg. Og så, jeg havde givet hende 2 test med hjem i går, fordi min mor og far skal komme i aften, og jeg er meget pyllet med min mor og far og min bror, fordi jeg ved, hvor bange de er for at få corona, og mine forældre er ældre, så de skal bare slet ikke have corona. Så jeg havde sagt til Nat, at jeg går og givet hende 2 kviktest med hjem. Det kan godt være, at du tester negativ, men du skal teste igen i morgen tidlig, og du skal også bede Michelle om at teste sig. Og så viser Nadias positiv. Hun tog jo en i nat, hvor hun følte sig så syg, og det var positiv med det samme. Det er så mærkeligt, og så var den negativ. Altså nogle timer før. Og så viser det også, at Holly er positiv. Holly er også corona. Og ja, det viser sig så, at en af Nadias veninder har corona, som hun har været sammen med, hvor hun jo selvfølgelig ikke vidste på det tidspunkt, at hun havde corona. Så det er noget rigtig øv. Og det kan man jo ikke gardere sig for. Altså sådan er det jo bare. Det er bare sådan. Ja. Og nu kan vi ikke se Nadia, Brian og Holly. Og de havde passet Mason i går. Så nu kan Michelle og Mason heller ikke komme. Og nu kommer mine forældre selvfølgelig heller ikke. Og min bror. Det tør de slet ikke, når vi har været i selskab med Nadia, Brian og Holly. Og det kan jeg sagtens forstå. Det skal de heller ikke. Vi skal ikke risikere at smitte nogen. Så nu sidder vi alene nytårsaften. Vi har ikke engang købt champagne, for den skulle Nadia have med. Hun har købt en ordentlig børnepose med lidt krudt til Malle 4 Holly. Dem skulle hun også have med. Dem har vi så heller ikke, men pyt med det. Jeg er da også sådan, det vigtigste er bare, at alle kommer igennem deres sygdom uden nogen men, og de bliver ikke bliver alvorligt syge. Og jeg er bare taknemmelig for, at det ikke var i går, det var nytår, fordi så kunne mine forældre være blevet smittet jo. Fordi Nadias test var negativ i går. Hvis det var i går, der var nytårsaften, så havde vi jo troet, alt var godt. Og så kunne mine forældre være blevet smittet. Og min far bliver altså 80 næste gang, han fylder rundt. Så ja. Men selvfølgelig er jeg da ked af det, og jeg er skuffet. Og jeg har været meget træt af december. Fordi lige op til jul var der jo alt det der med corona og Thomas. Og vi stressede op indtil jul, hvor så kun halvdelen kom. Og nu har vi stresset op til nytår med at fjerne julepynt og gøre rent og så kommer der slet ikke nogen. Ah, men det har virkelig været noget lort for os her op til jul og nytår. Virkelig noget lort. Og jeg var også inde til morgen og fortæller Maja og Sofia det. Og de har nu taget det pænt, at der ikke kommer nogen. Og ja, vi kan lige gå ind og høre, hvordan de har det. Men det var lige en udmelding her for os, hvordan vores nytår kommer til at foregå. Men der er ikke noget at gøre ved det jo. Der er sikkert rigtig mange andre, der sidder alene nytårsaften, som er i isolation, eller har corona, eller ja. Det er en mærkelig tid, vi lever i. Det er en underlig tid. Og man kan ikke tillade sig at være egoistisk og tænke på, åh, jeg bruger holden først. Man er nødt til at tænke på, at der ligger folk, der er alvorligt syge med det her. Og det er bare vigtigst, at man kommer igennem sygdom uden for mange men. Så derfor går min bekymring til Nadia og Brian og Holly. Specielt med bekymringen altså for Nadia, men også Brian,
som ryger så mange smøger, som han gør om dagen. Ham kan jo godt være rigtig bekymret for, hvis han også fik corona. Så vidt jeg forstår, har han vist ikke corona. Jeg har ikke lige styr på det. Men i hvert fald Nadja og Holly er testet positiv. Men jeg går lige ind og ser til børnene og hører, hvordan de har det med det hele. Det var et flot bord, synes jeg selv, jeg havde lavet i går. Vi havde virkelig pyntet flot op, og ja. Sådan er det bare. Man kan blive meget overrasket i den her lidt underlige tid. Og jeg havde jo stresset i går med at fjerne alt julepyntet fra Sofias værelse. Så jeg har faktisk ryddet det helt op, så det kan man ikke se igen, men det havde jeg i går. Så vi var klar til nytår. Men Sofia, hvordan har du det med, at der ikke kommer nogen nytårsaften nu? Altså, jeg er da lidt skuffet, men jeg er bare glad for, at vi stadigvæk kan holde nytår, og at det ikke hele er bare sådan aflyst nu, der er ingen, der går nytår mere. Ja, det er rigtig skært. Du tager det positivt. Er du bange for, at du er blevet smittet med corona? Nej, jeg tænker ikke så meget over det. Nej. Desværre sad du vist ret tæt med hot i går. Ja. Tegnet i går. Nej. Klippet i pap, lavet et eller andet sammen i går. Ja, vi prøver at lave sådan. Jeg ved ikke, om I kender det derude. Det er sådan en fidget box. Ja, det er sådan, hvor enten kan man dreje på sig, så kommer der sådan en fidget ud. Eller også kan man trække ned et håndtag. Altså, ja. Det er noget, man selv laver med en papkasse. Og jeg fandt ud af det, og jeg har allerede lavet min færdig. Men det der problemet er, at det virkede bare ikke så godt for mig. Men jeg kan stadig godt, så skal jeg bare selv holde på den. Ja. Så den, min virker faktisk. Ja. Okay. Godt. Det lyder godt, Sofia. Så du er okay. Ja. Hvad tegner du? Nå, jeg tegner bare sådan nogle figurer. Ej, det er meget flot. Det ligner lidt den figur, du har herovre. Ja, den her startede jeg med at tegne. Ja. Så lavede jeg den her. Er du en lille designer? Altså den her. Den ved jeg ikke, jeg kan godt lide at tegne. Men se, den minder altså lidt om den her, du har herovre. Mm. Hvor er så på TikTok, og så kigger jeg bare efter. Ja. Nu har jeg lavet den her. Nå, det er fint. Jeg går lige ind og hører med, hvordan hun har det. Okay. Nå, nu er vi hen på Malles værelse, hvor juletræet også er kommet væk. Nå, Malle, hvordan har du det med, at der ikke kommer nogen nytårsaften? Jeg gider i hvert fald ikke holde det alene. Nej, vi er også fire. Er det ikke okay? Nej. Er du skuffet? Ja. Det kan jeg godt forstå, skat. Men corona er jo en alvorlig sygdom, og det vigtigste er jo bare, at Nadja og Brian og Holly kommer godt igennem det, eller Nadja og Holly, Brian er ikke konstateret positivt, men det vigtigste er, at de klarer den, og der ikke er nogen, der bliver alvorligt syge, ikke? Men det er ærgerligt. Det er rigtig ærgerligt. Vi må få det bedste ud af det, og jeg håber jo heller ikke, at jeg bliver smittet. Mig og Sofia har jo heller ikke haft corona. Vi kan også være risikeret nu at blive smittet af Nadja og Holly, ikke? Men det kan man jo ikke gøre for. Du har også haft corona, skat, ikke? Så det er bare en underlig tid, vi lever i, skat. Hvor man må tænke på, at det vigtigste er, at folk ikke får nogen alvorlige men, og så må man bare få det bedste ud af det. Og vi er jo sammen, skat. Ikke? Mm. Vi må få det bedste ud af det. Nå, skat. Du er den sidste, jeg mangler at spørge om, hvordan du har det med alt det, der er sket her til formiddag. Åh, det er da lidt ærgerligt. Og synd for Nadja, selvfølgelig, hun er blevet smittet. Det er rigtig synd for Nadja. Jeg har så den Nadja, hun har ligget i nat og været dødssyg. Og hun lå faktisk og kaldte på mig, sagde Brian. Ja. Hun har været lidt i vildrede, og hun har spurgt, om det regnede indenfor. Fordi hun havde så høj feber. Ja, jeg tror også, hun havde åbent vinduet, så det regnede. Og sove med åbent vindue, og hun har virkelig haft det skidt. Ja, det er synd. Og jeg synes også bare virkelig, vi bliver ramt på nogle uheldige tidspunkter. Ja, kan du huske juleaften også? Jeg kan godt stresset og for at rydde op. Aften også. Ja, vi har været meget uheldige. Men vores tanker går til Nadja. Ja, og Holly. Hun er også smittet jo. Ja. Og man kan så også sige, det er også det, jeg forklarer børnene, når Malle siger øv, og der ikke kommer nogen. Ja, det er ærgerligt, men man må også tænke på, at corona er en alvorlig sygdom. Vi skal bare være glade, at vi slipper igennem det uden med. Og det vigtigste er bare, at vores
kager bliver rask igen. Ja. Så. Og mine forældre har også reageret på det. Jeg vender lige kameraet. Det var også rigtig svært for mig at skrive det til mine forældre. Åh, jeg bliver så følsom, når jeg snakker om det. Det var også bare det der med at tydeligt skrive til min mor og far, hvad? Det skulle være kommet kl. 16-17, ikke? Altså få timer, før det skulle komme, at vi ikke holder nytår alligevel. Værsgo og gud og handle til nytår, ikke? Men selvfølgelig er det mere synd for Nadja, men det der med at aflyse og gøre folk ked af det. Men mine forældre har taget det så pænt. Selvom jeg også skulle for nytår. Var det juleaften? Ja, det var jeg også måtte aflyse på grund af, at Thomas havde corona. Min test var positiv. Men min mor og far, de sagde heldigvis, at det var helt i orden. Og de synes, det var synd for Nadja, og de tænkte på Nadja. De er bare så søde. De skrev også, at vi kom ud og lægge noget ud foran jeres dør. Og de havde glædet sig så meget og købt så meget. Og så sagde jeg selvfølgelig, at man ikke kom og lægge noget ud foran vores dør. Og jeg sagde så også, at de kunne få en okse. Kulotte med hjem. Vi havde købt 2 store oksekulotte. Steg. Så kunne de hygge sig med det, for det er ikke så, at de kan nå. Jo, man kan se godt handle lidt endnu. Nå, nu skal jeg da ikke gøre den her video totalt deprimeret, fordi vi er okay. Jeg skal nok lave en lidt mere glad video her om nogle timer igen. Jeg vil lige opdatere jer søde følgere om, hvordan det står til hos os. Tak fordi I ser med.